Hej venner. I dag skal vi lave en lille Get Ready With Me til juleaften. Jeg har en rød kjole på, og så skal jeg have mine smykker på. Ja. Jeg har den her ring. Så er der sådan en lille diamant i midten. Og så er dem her. Og så er min ring på. Og så skal jeg bare have ret mit hår. Og så skal jeg lige så måske jeg tager en creme på. Deo. Ja, og så har jeg den her. Jeg ved ikke, om jeg tager den på. Den her, den tager jeg i hvert fald på. Ellers så tager jeg den her på, den er også virkelig flot. Så jeg tror måske, jeg skal i hvert fald have det her på. Og så kommer jeg i hvert fald til at tage den her på. Og den her. Og den her. Og så tror jeg lidt, jeg ordner det her til senere. Det kan være, der kommer en video med det. Men nu har jeg lagt mine læber, min øreringe og den her ring. Så måske kommer der, hvor jeg putter det der makeup på senere. Men ja, det er jul herfra. Vi ses, venner.